Velkommen tilbage til Jonas' køkken. Vi er simpelthen hoppet herud igen, og i dag der skal vi lave verdens bedste spinatvafler. Og det er fordi, at vi skal have spinatvafler med varmrød laks. Det er ikke tosset, det er super nemt, super hurtigt og mega sundt. Så man kan sige, det er jo en win-win. Altså det, der tager længst tid her, det er at lave... lave vaflerne, fordi at laksen den er endda lavet og krydret. Jeg tror, der er 250 gram laks her, så det er 125 gram til hver. Det burde være fint. Det er røvdyr, det er skide laks altså. Men, det er nemt, smager godt og er sundt, som sagt. Så lad os springe ud i det. Jeg har allerede snydt, og så har jeg varet noget hvedemel op og noget grahamsmel. Og der er faktisk 125 gram hvedemel og 75 gram grahamsmel. Så hernede der er altså 200 gram. Så skal vi have lidt bagpulver i. Det er sådan cirka et halvt gram, så det er jo bare lige et lille squish. Bare så, vi tager lidt sådan der. Og det er simpelthen bare så vaflerne de hæver lidt og bliver lidt luftige. Det er jo den effekt bagpulver. Så skal vi have nogle æg, og de er herinde. Vores egen lille høns, der har lagt dem eller noget. Det er nok løgn, der er i hvert fald. Sådan nogle danske æg i hvert fald. Dem skal vi have tre af. Jeg var nemlig ikke helt sikker på, om vi havde. Så det var sådan set meget heldigt. Så er der et enkelt æg tilbage. Det kan man jo bruge på kedelige dage, eller hvad jeg skulle til at sige. Vi skal også have noget mælk. Mælk. Der. Whoops. Hvad jeg altid plejer at gøre, det er, at jeg knækker æggene op i en skål for sig. Fordi så er jeg sikker på, at der ikke kommer skal med. Så lad os lige få knækket nogle æg. Så kører vi dem. Bum. Altså, det er derfor, jeg gør det. Først æg, og der er en skal. Men så er det jo heldigt, at man lige kan sådan der fiske den op. Det er jo også derfor, jeg godt kan lide lige at gøre det på den måde. Fordi så er jeg sgu sikker på, at det er rene æg, vi har. Ingen skal. Jeg tror ikke, der sker så meget mere ved at spise en lille smule æggeskal, men altså, man skulle aldrig være sikker med fugleinfluenza, at jeg skal komme efter skal. Altså, så. Vi tager den sikre og hælder op i sådan en der. Så skal vi lige have en gaffel, 2 sekunder. Og så skal der bare piskes. Indtil det er en god gul masse. Bum, det ser sådan her ud. Sådan der. Jeg plejer altid at dele det op, sådan, så det er det tørre og det våde. Så nu skal vi have 3 dl mælk dernede i. Dl mål har vi hernede. Ups. Nu ser jeg, om jeg kan ramme 2 dl. Det var der. Bum. Derover i. Her. Og der. Bum. Så mangler vi faktisk ikke helt så meget. Der mangler lige lidt salt, lige for at give lidt skorpe. Det er alt salt med til at gøre. Nu er jeg ikke kok, men det skulle siges, at der skal altid, det er også derfor, at der er salt i pandekager, og når man bager kage generelt, altså man tænker en sød kage, så prøver man salt i. Det er så man kan få det lidt sprødt, og ja, så skal det egentlig. Så lad os få nogle vrid af dem i. Salt. 1 og 2. Ja. Og tilbage med den. Så er der ikke så meget andet, end at vi skal have alt vores væske herover i. Så prøver vi. Så skal det altså bare røre sammen, og I tænker sikkert, Jonas, sagde du ikke spinatvafler? Hvor er spinaten i? Hvor er den henne? Og det er simpelthen fordi, at vi har ikke noget spinat. Vi spiste det i går. Jeg troede, der var noget spinat, så jeg har lige skrevet til Kirstine, at hun ikke vil tage noget spinat med hjem. Man kan sige, det er jo så også det eneste, der mangler i dejen. Det er at choppe noget spinat. I skal nok se det. Det bliver skide godt. Vores vaffeljern, det er altså sådan en her. En helt almindelig, klassisk vaffeljern, hjertevafler. Det er jo også dem, man får inde i Tivoli, kan man sige. Så. Klassisk, klassisk, klassisk. Hvad fanden, hvad kan jeg mere lave nu? Jeg rører lige det her sammen, og
Så venter jeg lige på, at Kirstine kommer hjem. Jeg skal også have vasket op. Der ligger nogle æg og sådan lidt. Så det kan jeg gå og hygge mig med, indtil hun kommer. Hun er op og hente slik. Der er et sted oppe i Valby, tror jeg det er, hvor at der er sådan nogle specielle tilbud, hvor at om onsdagen, så har de slik til 6 kroner. Så hun er sendt derop for at købe 2 kilo slik. Altså, hvis man kan spare penge, så er jeg all in it. Det giver meget god mening, man siger, så plejer vi også altid at spise lidt mere slik, så det er jo selvfølgelig bagsiden af medaljen. Nå, nok om det. Jeg får rørt det her sammen. Det minder mig lidt om den dej, vi lavede til vores bananpandekage. Det ligner den lidt. Den er jo noget tykkere, sådan en vaffeldej, end for eksempel pandekagedej. Den kan godt være sådan lidt flydende. Så der skal bare røres godt til, indtil alle klumperne er ude. Nogle gange så plejer jeg også at bruge en elpisker, for det er lidt nemmere. Men det er så sådan her, det kan I ikke se. I kan se det, når det er færdigt. Nu vil jeg lige røre lidt. Så blev dejen altså færdig, der mangler som sagt kun spinat dernede, og jeg fik også lige smadret vores piskeris, så der må vi købe et nyt. Ned med det. Men det er så sådan, den ser ud, og der er jo som sagt til 4 personer. Vi tænker sikkert, Jonas, der er Kirstine, I er jo kun 2. Hvorfor laver du ikke bare til 2? Det er fordi, at jeg spiser for halvanden, og så kan Kirstine få frokost med. Jeg køber alle mine frokost ud på arbejdet, så det tjener de en masse penge på, sikkert. det er jo røvdyrt, altså. Jeg tror, jeg bruger en 50 om dagen, før skat, vil jeg mærke. Men derfor så er det stadig altså 50 kroner dagligt, ikke? Jeg er derinde 4 gange om ugen. Så der bliver brugt nogle penge i kantinen, men... Ja, så er det også lækkert mad, og man kan tage lige så meget, man vil, så skal jeg ikke tænke på at slippe det frem og tilbage. Det der med at løbe med en, altså jeg løber med sådan nogle her bakker sammen. Sådan nogle madskål med låg, med flydende væske i, det går sgu ikke helt. Så det er en løsning, der fungerer for mig, og det er jeg villig til, og det må man betale for, altså sådan er det. Nu venter vi på Kirstine, og så er der egentlig ikke så meget mere, vi skal gøre. Vi skal have lavet vafler, eller have choppet spinaten. Spinaten skal op i dejen, og så skal vi have lavet vaflerne. Og så skal vi egentlig bare have pyntet vaflen. Så er der sådan set mad. Så jeg vender lige tilbage, når der er kommet noget spinat og noget slik. Jeg er inde simpelthen med at gå ud til Kirstine nede i menu. Så det var det, vi skulle have. Det var spinat. Så er vi kommet hjem. Og det smarte var, at nu fik vi også lige købt den røre, jeg ødelagde, så det er jo perfekt. Slik, hvor meget har du købt? Ikke for ret meget. 48 kroner. 800 gram. 48 kroner. Så det kan jo meget bedre betale sig. Men det skal jo handle om spinatvaflerne. Vi har fået spinaten, så det får vi lige hakket. Det er der ikke så meget hokus pokus til. Hokus pokus, den her skylder det også lige en gang. Ja. Åh, der var Kirstine. Skal vi lige sige hej til hende? Kan du sige hej? Det er skyldet. Nå, er det skyldet? Ja, det er skyldet. Så chopper vi det bare. Så skal det altså bare derovre i, og lige nu står Kirstine og facetimer med dem i Jylland. Nej, hvad en bil. Og, den er jo man til den her, hvor er lille til lillesøster, der kommer her lige om lidt. Er det din, Anna? Sofia har så en man til. Ja, ja. Op i med det her. Men der er der mærker på dem endnu. Se lige bagepulveren i aktion. Man kan slet ikke lukke ned, men nu er vi altså godt på bagepulver. 10 gram. Det var kun et halvt gram. Jeg snød hende, men hun sagde ikke engang noget til det. Hun tænkte sig, nå, det skal der sikkert i. Nej. Nå. Hører jeg stor mand. Hører du stor mand, så laver jeg det her færdigt. Jeg kan ikke den sang overhovedet, meget god. Det her, det skal egentlig bare stå der og hygge sig. Og imens så spiser jeg lige lidt slik. Og så skal vi have pyntet. Vi skal have noget fældsalat. Der er lidt fra i går. Og vi skal også have vores laks. Og er det mayo, vi plejer at proppe på? Hvor er... Majoen, den er her. Ja, vi har lidt meget pålægschokolade, men det er egentlig fordi Kirstine har taget noget med på arbejde, så det er kun derfor. Skal vi ses i den herovre?
Ja, snart færdig. Så er laksen kommet af sit skind. Det gider vi selvfølgelig ikke at spise. Det tror jeg ikke smager godt. Jeg har ikke prøvet, men jeg tænker det ikke. Den skal også tømmes efter det her. Så, laks. Alt det står klart. Så skal vi bare have en pandekage ud. Sådan. Ej, de plejer at være lidt mere grønne. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt. Men sådan ser de altså ud. Den er jo fyldt med spinat, kan man sige. Der er jo 100 gram i derovre. Det er det endelige resultat. Jeg har lige sat en pind i dem, sådan, så at den bliver holdt nede. I hvert fald bare lige en lille smule. Og kan jeg se, nogen er i gang med at tænde en røgelsespind. Så nu vil vi spise. Men det er altså det endelige resultat. Så det var faktisk, er det to Jonas' køkkensvideoer, der er kommet ud den her uge, det ved jeg ikke, men det var da meget sjovt. Det er, hvad vi skal have aftensmad i dag, de to, og så står der jo herude. Så er der den sidste portions laks, og så er der en pandekage mere, den skal så derover i, sådan så at det kan være en frokost. Og så det her, der er heroppe, der er til en halv pandekage, den spiser jeg så bare for sig selv. Jamen, der går lige 7 minutter før, den er færdig. Så det var sådan set det. Tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at like og subscribe til kanalen. Og så ses vi bare næste gang. Hej.